Hej alle sammen, det her det er mig og Oskars kanaltrailer. Ja. For at fortælle om, hvad der kommer til at være på vores kanal, om du så vil subscribe, eller hvad du vil. Så her er, hvad vi vil lave. Vores kanal, Highlight, vlogs, gamer. gaming-kanal og sådan noget. Der kommer mest til at være gaming og sådan noget. Sådan noget med vlogs, det skal vi kun lave, så sker noget spændende i vores liv, og det... Nej. Vi kommer muligvis også til at lave nogle vlogs, men gaming-videoer, det bliver det meste. Ja. Og så kommer vi til at spille, det er spil, som vi måske køber. TF2, Counter-Strike, måske lidt World of Warcraft. Jeg spiller ikke rigtig World of Warcraft, det gør han. Ja. Og lidt Minecraft, det bliver også mest ham. Ja, jeg kommer til at optage så hvis I kan høre nogle biler og sådan noget i baggrunden, fordi vi står på en station. Jeg kommer til at mest at optage Minecraft Survival Games. Og Minecraft, hvor vi bygger hus og sådan noget, det er ikke lige mig, men Oscar han er den, der laver mest TF2, og vi kommer også til at spille CSGO. I kan 100% regne med en CSGO competitive. Uden klip. Video. Ja, uden klipning, og så spiller jeg bare så competitive, og så var den 30 minutter. Og så det kommer til at blive en serie, der kommer til at være Survival Games serier, CSGO serier, hvilke serier laver du? Ja, TF2-serier, Minecraft, måske lidt. Og CSGO og TF2. Nå, så er I blevet klogere på vores kanal. Håber I vil subscribe. Hej hej. Eller give et like. Hej hej.